Ja, hej Annie. Jeg vil lige her introducere til dagens opgave. Dagens opgave handler om, at vi skal prøve at undersøge danskernes holdning til EU ved hjælp af Kigen-test. Og for at undersøge det emne, eller det spørgsmål, så skal vi ind i Aalborg Universitets Surveybank. Og den finder jeg lige. Den ligger på den her hjemmeside, surveybanken.aau.dk. Og der findes jo ikke, der findes en hel masse forskellige undersøgelser. Der findes jo ikke lige en, der hedder EU. Så hvad gør man, hvis man nu skal have danskernes holdning til EU, og man gerne vil have sådan en relativt stor spørgeskemaundersøgelse, en stor stikprøve med relativt mange respondenter? Jamen, så kan man for eksempel gå ind i valgundersøgelser. Og det er i forbindelse med folketingsvalg, så bliver der lavet en stor undersøgelse. Og vi tager det seneste folketingsvalg i 2011. Og der er vi så faktisk så heldige, at der har man også spurgt til EU. Altså der er faktisk noget omkring andre politiske holdninger. Og hernede, spørgsmål 33, der hedder deres spørgsmål, hvordan er din generelle holdning til EU? Og det er jo faktisk rigtig interessant til at måle noget med, hvordan er der forskel på forskellige gruppers holdning til EU? Det kunne være for eksempel mænd og kvinders holdning til EU. Det kunne være noget omkring, hvad skal man sige, unge og gamle holdning til EU. Det kunne være noget omkring privatansatte, offentlige ansatte osv. Det er jo så vores afhængige variabel, den her. Vi skal så også have fat i en baggrundsvariabel eller en uafhængig variabel. Den finder vi her under baggrundsvariable, og der er der en masse forskellige. Der er noget omkring beskæftigelse, politisk interesse osv. Jeg går nu ned til køn, fordi den er altid interessant, og så finder jeg også tabulation. Tabulering eller tabulation, krydstabulering, er jo det samme som en pivot-tabel. Det er vigtigt lige at slå det fast, ikke? Og her der sætter jeg så køn ind i rækkerne, og der kan vi så se, at ja, der er faktisk næsten 6.000 respondenter i den her undersøgelse. Det er relativt mange. Og så skal vi så have fat i det andet spørgsmål. Det var altså din generelle holdning til EU. Og den kommer så op i kolonnerne. Sådan der. Og nu har jeg faktisk lavet en pivot-tabel eller en kryds-tabel eller krydstabulering. Og det er jo relativt nemt herinde i Surveybanken. Jeg vil så godt lige ændre lidt på opsætningen, så i stedet for at den opsummerer per kolonne i procent, så vil jeg gerne have den gøre det i rækkerne, row percentage, fordi så kan jeg lidt nemmere samle på tværs. For eksempel her, blandt de mest positive til EU, der kan vi sige, jamen blandt befolkningen som helhed, så er der 5,6% af danskerne, som er meget positive over for EU. Og mændene er altså i den her en lille bitte smule mere positive end kvinderne. Det er de også i forhold til de overvejende positive. Mens hverken positiv eller negativ, jamen, der er der sådan overvægtige kvinder, og så videre, ikke? Og det, jeg godt kunne tænke mig nu at teste, jamen, det er, ved hjælp af Kigen-test, er det her udtryk for en tilfældighed, eller er der faktisk en anden statistisk signifikans i forhold til, at der er forskel på grupperne? Og der skal I huske på, at når vi laver en Kigen-test, så det, vi tester, det er jo en nulhypotese, som siger, at der ikke er forskel på kønnene. Og så udregner Excel en p-værdi, og den p-værdi, den angiver så, om vi kan forkaste nulhypotesen, at der ikke er forskel, hvilket altså tyder på, at der er forskel. Og det er det, jeg gerne vil prøve at undersøge med lige præcis de her tal. Og hvis jeg skal gøre det, jamen så skal jeg først og fremmest lige ændre på opgørelsen her. Jeg kan ikke have procentopgørelse. Jeg er nødt til at have de absolutte tal, eller raw numbers, som det hedder her. Okay, så har vi så her 125 kvinder er meget positive, 205 kvinder er, eller mænd, undskyld, er meget positive. Og det er jo så de tal her, som vi kan eksportere til Excel ved hjælp af den her knap, ikke? Og så sætte dem over til Excel, og så kan vi arbejde videre med dem.
Det jeg lige godt vil gøre nu, det kan man også gøre i Excel, men nu vil jeg lige prøve at vise jer det. Det er at lægge nogle af de her variable sammen, fordi man kan sige, der er relativt mange forskellige kolonner her, ikke? Altså vi har meget positiv, overvejende positiv, hverken positiv eller negativ, overvejende negativ, meget negativ, ved ikke. Og der må vi sige, ikke? Altså hvis vi skal lave en Kien-test på de her tal, jamen, så er der nogle tal, der simpelthen skal væk. Dem her i midten giver der ikke nogen mening, fordi de siger jo ikke noget om, at der er forskel på kønnene. Medmindre man siger, at jamen, de er, altså, de er jo hverken negative eller positive, så de kan ikke rigtig tælle med. Dem skal faktisk have fjernet. Ikke? Så der er faktisk nogle, vi skal have fjernet. Vi skal have fjernet den der, hverken positiv eller negativ. Vi skal have fjernet ved ikke. Sådan her, ikke? Og så kan man sige, vi kunne enten teste det sådan, som det ser ud her, eksportere det til Excel, teste sådan her. Vi kunne også gøre noget andet ved dem. Vi kunne også lægge dem sammen og sige, jamen, for nemheds skyld, for overskuelighedens skyld, så kunne vi lægge de meget positive, de overvejende positive sammen og lave en ny kategori, som hedder positiv. Og det gør jeg så nede i Insert Calculation at, og det betyder at bare lægge sammen. Og så siger jeg, jamen, hvis jeg tager de to øverste her, meget positiv og overvejende positiv, og label, det betyder jo markat, så der kan jeg jo bare kalde, jeg kunne kalde dem EU-positive, eller EU-venlige, kunne jeg kalde dem. Så har jeg lavet en ny variabel herude, ikke? Altså hvor de her to, de bliver lagt sammen. Og det passer cirka, ikke? Eller det passer ikke. Det er 969 plus 125. Det passer. Og det samme kan jeg så gøre med de EU-skeptiske. Jeg insert calculation at, og så siger jeg så de overvejende negative, meget negative, og dem kalder jeg så EU-skeptiske. OK. Og så har jeg det. Og så skal jeg jo så ændre min selection her, og så fjerner jeg de her fire, fordi nu har jeg lavet to nye variable, som er dem, jeg vil teste. Og dem har vi altså her. Og så kan man sige, så er det nu, at nu er det sådan set lidt mere overskueligt, ikke? Vi har nogle EU-venlige, og vi har nogle EU-skeptiske. Og vi kan se, lige pludselig så er tallene lidt anderledes, ikke? Det ser faktisk ikke ud til at være så stor forskel. Og det er så de tal, jeg kan tage og eksportere til Excel. Så kommer der en Excel-fil hernede, ikke, som jeg kan klikke på. Og så kommer den op, og så kan jeg jo ligesom teste det her i Kien, teste det, for at se, om jeg må forkaste min H0-hypotese om, at der ikke er forskel på kønnen. Altså, er der faktisk noget, der tyder på, at der er forskel på kønnen? Er der statistisk noget, der tyder på, at mænd er mere EU-venlige end kvinder? Det afhænger jo også af stikprøvens størrelse, at mange mænd eller mange kvinder er. Men det må I se i en anden video.